Nu skal vi kigge på et helt andet plekter, et såkaldt tommelfingerplekter. Det ser sådan ud. Sådan der ser det ud. Tommelplekteret skal selvfølgelig sidde på tommelen på højre hånd. Så vi tager vores højre hånds tommelfinger og placerer vores tommel. Eller placerer vores plekter på tommelen. Tommelfingerplekter kan godt spille ligesom et almindeligt plekter. Men det bruges mest at spille bas-tonerne med. Og der bruger vi den der palm mute håndledsdæmpning teknikken, som vi talte om tidligere. Der er en vigtig teknik, der hedder, at man kan spille en anelse kraftigere, som man ellers ville have gjort uden tommelfingerplekter, fordi man ændrer lyden gevaldigt med tommelfingerplekter. Så du skal vente til at spille lidt kraftigere, end du plejer.